Hej, jeg kommer fra SF. Vi kæmper for bedre skoler, bedre uddannelse til børnene. Og hvem er det, der sidder der? Hej. Det er ikke nogen ret gode arken her der. Knækkede blyanter. Vil du have noget nyt? En fin bog. Bedre blyanter. Tusind tak, SF-mand. Det var sådan. Vi vil også have bedre ressourcer til hospitalerne, kortere ventetider og bedre uddannede læger. Og der ligger en til. Hvad er der galt med dig? Hvor lang tid har du ventet? 2 timer, tror jeg nok. Det må vi gøre noget ved. Sådan der. Tak, SF, mand. Det var så lidt. God bedre. Tak. Vi vil også have bedre ressourcer på plejehjemmene. Altså flere uddannede medhjælpere. Her er vi på et plejehjem i Skøring, og der er jeg på bordene. Hvor lang tid siden er det, du har været i bad? Ja, det er 14 dage, det Det kan godt lugte. kan du.